Hej og velkommen til Trial Racing. Som man kan se, så har jeg lukket Niklas til at dele sine tips her på Trial Racing. Og vi går direkte ind på hans profil, klikker på den, så kommer vi videre til den kupon han har lavet. Han har valgt at lave en kupon på 720 rækker. Vi kan lige hurtigt lave en hurtig analyse, vi kigger lidt på procenterne. Og vi kan se, at Niklas har valgt at lave en speak på nummer 9 i anden afdeling, Serena. Hvis vi går ind og kigger på statistikken på den hest, så kan vi se, at hun har været ude 32 gange i alt, og hun har ikke vundet endnu. Men Niklas mener, at det er dags nu, så det må vi håbe. Det er en fræk speak. Og ellers så kan I gå ind på Niklas hjemmeside, hvis I vil læse mere om, hvorfor han vælger at speake. Og husk, vi tester siden lige nu. Og den er gratis, så det er bare med at komme i gang. Og hvis der er nogen derude, der gerne vil på forsiden og dele sine tips her på Trial Racing, så kontakter I venligst Trial Racing, og så skal vi nok finde ud af det. Held og lykke med spillet i dag, og håber vi ses på Trial Racing.